og velkommen til nyhederne. Det er et sted, vi snakker om mange ting. Jeg håber, at I er klar til at høre om snopper, fordi det handler om i aften. Og undskyld, jeg kan ikke sige ret mange ting i dag, fordi jeg har ondt i min hals, derfor siger jeg mange ting forkert. Det må jeg undskylde. Men jeg håber på at gøre det så godt, jeg kan. Men i dag skal vi snakke om snopper. Og ja, i dag skal vi... Undskyld. Hallo? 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 Hej, hvordan går det? Det går godt. Okay. Jeg er så ikke vant til nok mere. Hvad? Ej, Ikke godt. hvorfor? Fordi jeg er det er mærkeligt at være snart, altså man siger altid det der. Det skal du være ligeglad med. Det er sjovt at være snop. Nej, Jo. nej, Jo. nej, Jo. nej, Jo. nej. Jo. Hvad? Ja, men det nok. Her har jeg vist lige min veninde var. Haha, det var dagens humor. Haha. Nej. Nå, hvad så? Hvordan er det at være snop? Nu føles det en lort selvfølelse. Hun græder. Det er ikke sjovt. Hun græder. Hvordan er det? Jeg kan ikke se det. Det føles... Hvorfor græder hun? Er du stadigvæk snop? Okay, jeg tror vi stiller over